Godt med alkohol. Jeg kommer til at crash den bil derude. Hvis man skal have en brændert som Niklas Bendtner. Ekstrabladets praktikant Mads Blok har drukket en tilsvarende mængde, og nu skal han forsøge at køre bil på manøvrebane. Okay Mads, hvordan har du det? Føler mig smule fuld, må jeg sige. Hvis du nu var på vej hjem fra byen lige nu, vil du så være i tvivl om, du vil kunne klare at køre bil eller ej? Ja, jeg tror ikke, jeg vil være i tvivl. Jeg tror, det vil være klart nej. Det der, det bliver man stangstiv af. Er der nogen, der ved noget om spritbilisme, er det politikommissær Kurt Mark, der har stoppet fulde folk i trafikken i årevis. Den er 40%. Med en promille på 1,75 er man slet ikke i tvivl om, at man kan ikke køre bil. Det ved man godt. Man er lidt snøvlet, og man har blanke skinnende øjne, og man kan mærke, at man har fået for meget drik. Mads Blok kommer ud i bilen på manøvrebanen, og ved sin side har han en kørelærer. På banen er en lang række udfordringer. I langsomt tempo går det udmærket, men når farten kommer op, er det sværere. Og dette kørselsmønster er typisk. Altså hvis man har fået noget at drikke, så kan man godt i en meget kort periode lige tage sig sammen. Og så går der lige et kort øjeblik, så er man tilbage igen, hvor man hele tiden har været i den brænder, man har. Hvordan synes du, det gik med? Skidt. Meget skidt. Mildest talt. Med det samme, vi kom over. Ikke engang. Altså bare det samme, vi ramte 30, så begyndte jeg at tage fodgængere. Altså 40, og så nakkede jeg halvdelen af dem, der gik på gaden, og 50 km i timen, så var der ikke nogen overlevende. Altså. Føler du dig overrasket over, hvordan det gik? Meget. Rigtig meget, for at sige sådan der. De her øvelser her, hvis ikke er masser af drukket her, så de øvelser, vi lige har lavet nu her, havde han ikke drukket, så han godt kunne køre igennem dem her. Han har selvfølgelig stadig haft problemer. Det har vi jo tit, når der pludselig kommer noget uforudset. Det her, der kæmpede han en ulige kamp. Det vidste han også godt selv, men det var en ulige kamp, det var det. Det er altså svært at køre bil med en Bendtner brændert.